Nej, jeg synes jo også, det har været... jeg har jo været her rigtig mange gange i løbet af de her 3 år, og fulgt den rejse, som I har været igennem. Og der er jo nogle af tingene, som ligesom er sådan meget, og man virkelig kan se en kæmpe forskel, der er sket her. Og i morges, da vi mødtes med direktionen, der talte Søren, og du står deroppe, Søren lidt omkring nogle patienter, som I havde skadet. Og det var de ord, som Søren sagde, de sidste patienter, vi har skadet her. Og de afdelinger, som jeg har været ude og besøge i dag, der taler jeg også om det på den måde. Jeg var oppe på intensiv, der kommer med det samme navn på den sidste patient, som fik en vagt her. Hvad var det, der var gået galt? Det har I står fuldstændig klart, og der er en ærgelse over, at det skete, og I er interesseret i at lære af den hændelse for at gøre det bedre næste gang. Og det tænker jeg måske er den største ændring, som der er sket her, at den der erkendelse af, at vi skader patienter, vi kan tale åbent om det, og vi er interesseret i at lære at gøre det bedre. Og det er jo ikke kun i dag, jeg har hørt det, at I ved, hvem de patienter, der har fået tryksår er. I ved, hvem de patienter, der har skadet på anden måde er. Og det synes jeg er en meget stor forandring, der er sket her, og forbedring af kulturen.